Fredag den 1. november kom den så. Den nye bog om Lindeværftet. Hellere værfspisse end bondekal, hedder den. Bogen, som blev præsenteret på Munkebo Bibliotek, i overværelse af indbudte gæster og andre, der sikrede sig et generet eksemplar af den nye bog. Hvem er vi? Vi er Uwe Eriksen. Vi er systematikere. Jeg elsker tal og kolonner. Jeg er helt overvist om, at lige nu har jeg gang med at tælle, hvor mange folk der er til. Jeg har jo rigtig mange øl, der er til mere. Der blev helt varme i kinderne, det er det, at det gik op for ham, at der både skulle være tal og kolonner i bogen. Så har vi Ellen Rikstein Rasmussen. Hun er uden diskussion den mest morsomme i gruppen. Hun elsker godt grin, men er desuden den mest fortravlede medlem af gruppen. Ved sine borgerarbejde, der har hun nemlig en lille nærmest flyvende biks her lige på Garbæksvej, hun skal passe. Så er der Gert Ejlersen. Hun står lige i sin ælde, og hun elsker også godt grin. Men hun er også garanti for et korrekt sprog. Hun har to helt usædvanlige stærke sider. For det første kender hun altid sammensatte ord. Hun ved, hvornår et sammensat ord, eller hun ved for eksempel, at et ord skal være sammensat, når det står i enden af sætningen, men at det skal være delt, når det står længere frem i sætningen. Hun er i stand til at sætte komma i de mest forbrøvede sætninger, og så kan hun se en fejl 10 sider frem i bogen. Hver gang hun har sat, hver gang vi sætter en røde streg, så sætter Gert 10. Og så mangler vi en. Og det er så undertegnet. Jeg kan egentlig bedre lige at skrive end at tale, men grunden til, at jeg alligevel er faldet i mit øje, jeg skulle sige på ord i dag, det er faktisk, at jeg har været bemærkeligt forsigtig ordvalg ansat på Lindeværftet. I en smuk 10 år fra 74 til et stykke ind i 73. Det var i de gode tider. Nej, det var opgangstider, det var nedgangstider. Det var de år, det var ansættelseskontoret. De ansatte 10 om dagen. Det var få år efter, hvor vi oplevede at komme ind i... det var sådan set ikke prikkerunde. Der måtte 800 uger døren, som lige i løbet af nogle få dage. Det var sådan en favnerunde. Formanden favnede sådan 8 svejser af gangen op på kontoret og ud af døren. Og så over i tutten, og så fik vi en tår øl, og det var sådan datidens psykolog der. Dårlig nok var vi ude af porten, inden at vi skulle ind igen. Der var gang i det. Sådan en halvsnæs over på verden, det giver jo en hel del minder. Og faktisk så har jeg taget en hel pose med dem. Det er meget forskelligt. Der er faktisk en toiletrulle her.
Den minder mig om alle stort set alle, der kom ind på værftet, de skulle starte som kabeltrækker. Og det skulle jeg også. Og det var nede i de der store maskinrum, det var jo bygget op i flere etager. Og en dag fik vi til opgave, at der skulle trækkes 12 længere kabel op fra det øverste dæk og 5 etager ned. Og fremgangsmålen var, at der sidder en mand på hver dæk, og så den øverste mand rækker kablen ned, så den næste klubber og så der ned. Og vi kunne ikke råbe makkerne op lige på det. Der var meget støj, og man kunne vippe lidt med enden, og så håber man fik godt. En kort godt. I løbet af nogle timer fik vi placeret 5 mænd på hver dæk der, og så går det i gang. Og så mangler der pludselig en der. Og så går arbejdet gik jo fuldstændig i stå, og så 20 minutter efter, der er manden tilbage igen. Jamen, hvor fanden har du været? Er du ikke klar over, at vi er i gang? Jeg har ret til at være på toilettet et kvarter om dagen. Ja. Jeg kan huske en gang, at vi havde loft over i kortet, når vi svejsede der. Så der var nogen, der havde meget nemt ved at nå de loft der. Den anden dag havde vi et par makker, en der hed Kurt Vindhus, og en der hed Kari Nakskov. De var specialister, når de kom om morgenen og gik forbi skuret og værktøj og sådan noget. Den ene tog elektroder, den anden tog rundjern over i skulderen. Så når vi kom ned om bord, så begyndte den ene svejsen at begynde at banke rundjern ind alle de steder, hvor der var meget gab ved knæ og sådan noget. Og så, det var Kari, han havde rundjern til, og så Kurt han svejsede sig fra under for den. Og så var skibet færdigt, og pengene, de var jo hjemme, de ramte alt små loftet, fordi de kunne spare de der 2-3 pakker elektroder der. Der var en dag, hvor vi, den her ikke er godt skidt, men den minder mig om dagen, vi arbejder op på. De her 7-8 moduler til Nordsjøen, det var her i starten af 80'erne. Der havde vi alle sammen nogle meget fint værktøj. Vi skulle svejse et stykke, og så skulle det slives med. Og købte elektriske penolskiver, tror jeg det er, og slivemaskiner. Det var alle sammen nogle meget, meget fint værktøj. Og så den her ligning, den minder mig nemlig om, at en af mig, der har lå på de knæ og svejse der. Jeg tror, min æg og hans slivmaskine ligger her, lige ved sin æg. Han er færdig med at svejskrive ude efter sin slivmaskine. Hvor fanden? Hvor min slivmaskine? Så kigger han lige pludselig op, så står der en makker deroppe. Han er ved at stjæle hans slivmaskine. Han står simpelthen på dækket op over og træer op, og han makker overhider for sin slivmaskine. Jeg er jo hjemme igen, så går han og reagerer. Der var utrolig mange mennesker, 800 mand op på de der modulo der, og de flokker sig overalt, og der var 6 der hen. Så meget tyveri, så jeg arbejder. Det var for øvrigt samme dag. Det her er også en kabel. Det var for øvrigt samme dag, at jeg har sådan en op over en hjælpende dag. Der var utrolig meget skift hold op på de moduler der, der blev arbejdet nat. Vi var altså nogle, der var meget, meget, meget trætte af det her skift hold. Så når man lige kom op ad trappen der, og så gik en til højre der, så har han en her lige over den, og så har han lidt skift ved siden af. Er du træt i skifteholdet, så prøv lykken. Det er en værksikker, det er. Vi skulle selvfølgelig have frokost. Det er det ikke, klokken her lige. Nede i ingeniørgangen, der var plads til mange. Teltet var rejst, der var fuldt varme på. Og så sætter makkerne lige herinde. Lige hvor vi skulle teltduen til sin, der sætter makkerne og bliver klar til at få sin frokost. Eller ikke må knæt. Og sjask, siger det.
Det var jo et råt æg, han er med. Samme øjeblik, det sker, der træder Harry Bær ind i, i teltet der. Og makkeren, han står nu med det nære æg, hvor vi har. Og sutter lige æg, hvor vi. Og Harry Bær, han skriger, nå, der er hormoner med hjemmefra. Hun ligger nok allerede klar. Faktisk så har jeg et, det er en helt anden historie. Det er, nu er nogen, der er så heldige, at de kan se, når de trækker skiven ned fra linden. Lige forbi køkkenvinduet, og det kan vi så se hver morgen, og det kan vi se i morgen også. Hervæk. Søndag. Ja. Det er meget fornøjeligt. Og der er også i 100 af os, der har taget ud til Gave og står og ser på skiberne, og de kommer jo simpelthen tæt på derude, de store supertanker, de fik godt op ude i Gæb. Og prøv lige at se de to billeder her. Det er jo fantastisk, at vi var så tæt på de skib der, når de sejlede forbi derude. Jeg var simpelthen nødt til at tage to billeder for at få skibet med. Det var muligt. Nå, ja. Der er ikke mere i. Det minder mig om en historie med en uafdeling. Marker skidt for sammen med, han bor jo oppe i Solbakken. Han har sgu også forkølet sig. Nu er jeg ved, godt nok ikke, om alle kender udtrykket forkølet sig, men det er han altså. Har forkølet sig på et stykke værktøj ude længe. Har jeg taget det med hjem. Hun blev simpelthen så tosset. Han må tage det med derude hjem. Det var sin fugl, den tomme pose. På den anden side af den lille tæppe her, der stod så, hvorfor? Og nu var det jo straks vanskeligere. Det betyder, at jeg skal prøve at sige noget om, hvorfor er vi i hvert med hende her. Jeg skrev den bog her. Og svaret er vel nærmest, vi burde lade være. Den første bog, vi lavede Mungos forvandling, blev selvfølgelig bogtaget, at vi fik lyst til at prøve igen. Vi fik mange opmuntrende beretninger. Jeg læste bogen på en aften, sagde en. Den er sjov, sagde en anden. Nu mangler vi bogen om Lindø, sagde en tredje. Og andre tilsvarende beværkninger. Hurtigt dukkede der en skabelon op til en ny bog. Makkerne på gulvet skulle fortælle om værkstedshistorien. Makkerne skulle fortælle om de mundre episoder, om slid, om strækkerne, og om hvilken betydning værkstedet har haft for deres liv. Ideen blev prøvet af. Jeg husker en af de første bemærkninger, jeg mødte efter sommerferien sidste år, da arbejdet gik i gang. Jeg ringede til Anteo. Jeg har set ham et eller andet sted. Der er han. Jeg ringede til Anteo. Sætter det op bagved. Vi planlægger en bog om vindesag. Det var da også på tidsvejen. Og dagen efter, der sagde vi at snakke værkshistorie. Og sådan er det faktisk gået slag i slag. Vi har spurgt 27, om de vil være med til at deltage i den bog her. De 25 har sagt ja. Og på den måde kan vi jo godt føle, at vi har fat i noget, der er købt på. Alle har sagt, det er en knald god idé. Under arbejdet med bogen har vi været ønskelige, ja næsten overraskende tydelighed konstateret, at der er skrevet meget lidt om værftet. Selvfølgelig er der skrevet et hav artikler om ulykker, om ordre, om fyringer og så videre. Men en samlet fremstilling af 45 år, eller for den sags skyld 85 år, sværst historie, det er der aldrig lavet. Linde har heller ikke selv fortalt historien. Kun små hæfter eller folder er det blevet til. Og alle andre har tilsyneladende også set med hænderne i skødet. Med andre ord, værftet har hittil været omgivet af et bogligt tomrum, på samme måde som det nye munkebo var omgivet af et bogligt tomrum, inden til vi skrev bogen om byens forvandling. Efter Munkebogen så vi, at det var helt oplagt mulighed at skrive værftslivet og skrive om Fyns største private arbejdsplads, set med medarbejdernes øjne. Uanset om man er på værftet eller ej, så er man som munkebejser præget af værftet. Det ligger lige uden for døren. Kranen kan mange se hjemmefra. Det samme gælder de høje herrer. Det kan godt være, at de ikke er pæne, men de er der.
Og ofte kan man høre, når der er gang i det på arbejdspladsen. Det er en oplevelse hver gang, der bliver trukket tullet i hornet, og en udbygning bliver trukket gennem jorden. Alt det fortjener mere end en avisartikel. Det fortjener en bog, som fællessidsmanden Claus Jensen sagde på længe. Han må jo også helt langt til. Så den har vi så skrevet. Og faktisk har vi også en lidt smule stolt over resultatet. Og så er teamet inde i. Der var en masse, der skulle sige tak til. Det kan jeg springe over. Ja. Vi skal sige tak til de 25, der har bidraget med deres forretninger ude fra arbejdspladsen. Så er der jo også en masse, der har ydet økonomiske tilskud, og der er meget praktisk hjælp også. Men takken er, at vi har brugt i bog. Og så skal vi sige tak, fordi I mødte op i dag. Så skal vi faktisk ikke, ja, hvis der er andre, der har lyst til at sige noget, velkommen, men ellers var så tankende, så skulle vi bare hygge og snakke lidt værfthistorie med hinanden, eller hvad I vil fornøje mig med. Tak fordi I kom.